Alt for sent, alt for hårdt. Jeg synes også, de kvarterer folk, der egentlig Tag bolden. er fair nok til at blive stående, så får de det ikke, fordi der ikke er den dramaturgiske effekt, som kan hjælpe omverdenen at se det. Åh nej. De kendelser der. Og det er selvfølgelig en farse, at de så ikke får det straffespark, der skal til. Drenge, de kan i hvert fald vise, at de kan være farlige. Vi er hurtigt, Christian. Nu skal billedet spille. Nielsen. Første gangs aflevering. Han er tilbage fra karantæne. Christensen. Ja, skub det her. Første gang slår han lidt foran. Jesper Lange forsøger at støde til. Men Bisp kommer i vejen igen. Danielsen forsøger at sætte det hurtigt i gang op på den tæt. Den er opfanget af Helge Danielsen. Den går væk. Og de her indlæg kommer, at OBæk er med en angriber derinde. Det var han her sammen med Stefan Petersen, og det er altså 3 mand inde på Omskred. Det er bare ønsker OBæk. Han var der på samme. Tag hun hjørne. Det er lidt svært nogle gange, når han selv er med nede. Han er der på det her. De må væk med sine 190 cm. Sammen med 4 andre. Det kommer også dybt derind. OBæk ligger bag os. Han får skåret og skåret! Ej!